Kunne du godt tænke dig at vinde en t-shirt med DFF-logo på? Så kan du deltage i en lodtrækning her på siden. Det du skal gøre, det er, at du skal skrive en kommentar på den her post. Hvilken skovservideo kan du bedst lide? Skriv det sammen med den størrelse t-shirt, du gerne vil have. Vi har i størrelserne 5-6 år, 7-8 år og 9-11 år. Og så tager jeg min lodtrækning her om kommentarerne, og så kan det være, at du vinder. Held og lykke!